Annie Belkær er netop fyldt 70 år. Vi skal til noget helt andet nu. Men hun står stadig og skænker øl til stamgæsterne på Palæbar i København. Det er blandt andet her, Georg Jolin og Jørgen Hjorting får sig en håndmad i frokostpausen, mens Annie lever op til sit rygte som minefeltets dronning. Men også andre kendte og mindre kendte ligger vejen forbi Palæbar, der er et af Danmarks mest populære værtshus. Og jeg som troede, det var hyggeligt der, her hos os. Men der var der hyggeligt der i hvert fald. Jeg mener her, fordi der er i hvert fald også hyggeligt på Palæbar. Det var det, jeg vil sige. Og så en kold fadøl, hva'? Ja, netop. Men det har Annie Belkær ikke taget med, men hun sidder her, og Annie er simpelthen vært inde på Palæbar, og ved siden af sidder Peter Stærk, og du er ikke vært eller noget andet, men du er i hvert fald stamkunde. Ja, du er forbruger. Det må man sige, men der vender vi tilbage til. Annie, hvorfor bliver du kaldt minefeltets dronning? Det er nok fordi de sidste 45 år, jeg har været i minefelt og lidt udenfor. Ja, og minefeltet, det er jo altså midten af København og alle de værtshus, der ligger derinde. Ja. Jeg startede i Galatea Kronen i 52, slutningen af 52 til 59. Og så 16 år på drop-in. Ja. Så var jeg lidt på Østerhjerne i Storkongensgade. Og startede Krokodil også, men det var kun 18 måneder. Det var en kort periode i forhold til de andre steder. Og min søn fik den gode idé at købe sig et lille værtshus, det må jeg sige. Fra start synes jeg, det var rejsesfuldt. Det var virkelig gammelt. Hvorfor det? Det var et gammelt sted, og det var ikke rigtig mig. Men det kunne han godt se, at det kunne blive til noget. Ja. Og så kom jeg der bagefter, ikke? Og det er 13 år siden. Ja, og du har været med, som vi også kan høre, altså i mange år på mange andre meget kendte værtshus, kan vi fortælle, det er dem, du nævnte, Drop 1 og Galatea Kronen. Men hvorfor tror du, at Palæbar har opnået så stort et ry, som det har? Fordi det er jo virkelig stort, og folk kommer også fra Sverige og Norge, har jeg hørt. Ja, og det er uden at lave reklame, faktisk. Ja, og der er uden at lave reklame for det, ja. Mund til mund, det er jo nærmest en rekord i de her tider, hvor jeg bliver opreklameret. Jo, men det betyder meget, når man arbejder i de andre steder. Det er altså mange af de gamle gæster kommer tilbage altså, og var glade for at kunne mødes igen samme sted, i stedet for at de var blevet lidt fordelt rundt om i byen. Ikke? Og min søn var også tjener i 2 år på Frimandskvarteret. Hvordan laver man sådan et stamværshus? Altså, hvordan får man et værshus til at blive et sted, hvor folk kommer og får deres stambord og vender tilbage? Det kunne jeg også godt. Vil du åbne et værshus? Ja, det tænker jeg lidt på. Jamen, der er så mange ting. Det er en blanding af mange ting, ikke? Altså, betjening betyder også en stor del, ikke? Altså, gode tjenere, som er morsomme samtidig med, at de er gode tjenere, altså kan servere. Og det var da måske noget for dig, Eddie. Udsmykning af... Udsmykning af sted betyder også meget, ikke? Min søn er tosset med de gamle skilt, og det... Jo. Ja. Og så... så skal man også en gang med lave noget. Altså, for eksempel, vi har cykletur en gang om år, og den er meget festlig, og vi har kun ansvar for... den ene vej, altså... Men kan de være svære at holde styr på, dine gæster på Palæbar? Ja, det sker. No. Ja. Det sker. Men dem ser jeg ikke så meget. Jeg er der fra 9 til 6, altså. Ikke? Okay. 9 til 5-6, ja. Annie, du er født i Frankrig. Jeg vil godt spørge dig, fordi du er som datter af en nomadeslave fra Timbuktu i Mali, der blandt andet deltog på fransk side som soldat i den første verdenskrig. Ja. Hvordan ender man så i Danmark med så eksotisk en baggrund? Ja, altså nu vil jeg sige, jeg har aldrig været i Afrika selv. Nå. Min mor var fransk, ikke? Og jeg er født i Auvergne, midt Frankrig. Okay. Og på et tidspunkt, jeg fandt sammen med nogle andre, helt afrikaner eller halvafrikaner, eller mulat, sådan. Og så dansede vi sammen, fordi det kunne jeg godt lide, det kunne de også. Og vi fik tilbud, altså, at vi kunne rejse til Finland. Nogle tog til Italien, nogle kunne tage til Finland, det har valgt til Finland. Ja.
Og efter et halvt års tid, hvor jeg dansede sammen med de andre, så fik jeg tilbud at danse med slange. Okay. Og det var en stor pyton på 5 meter. Men det optræder du ikke med ind på Palais Park? Jeg har den ikke mere. Nå, den er ikke mere. Men som vi kunne se i indslaget også, så var Peter Schmeichel jo lige inde forbi. Og Georg Joline, som jeg sagde, har været der, så videre. Men det er jo ligesom om, at allerede fra tidligt, der de kendte begyndte at følge efter dig, fordi vi kan jo lige sidde her og kigge lidt i din flotte gæstebog. Jeg ved ikke, om vi kan prøve at holde den derover. Og her, der har vi jo blandt andet Dirch Passer, ja, som har skrevet til dig dengang. Hvor der var du på drop-in, var det der? Jo, det var på Hvad skriver drop-in. Han til dig her? Ja, på drop-in drikker jeg kun. Du er den eneste varme ret, jeg kunne tænke mig. Og så har vi nogle flere her. Peter O'Neill. Peter O'Neill, ja. Ja. Benny Andersen har vi hernede, kunne jeg da se. Halfdan Rasmussen. Halfdan Rasmussen, ja. Og Bent Jettig, stor jazzmusiker. Richard Boone. Ja. Og ja, Freddy Freck. Freddy Freck, ja. Som også har noget med musik at gøre. Og der har vi da Toots Thielemann, stor international jazzmusiker også. Ja, han er i byen, så kommer han også på. Og Wilhelm Friede også, ja. Også skal vi ikke glemme. Wilhelm Friede, ja, som var en god ven. Hvordan var Dirch Passer? Hvordan har de behandlet de her kendte mennesker? Han var dejlig menneske. Han var dejligt. Var han det? Ja. Han skulle ikke skabe sig, når han var sammen med mig. Vel, han sejlede sammen med os, men er også sammen med mig. Vi har taget nogle aftenture, hvor vi bare bestillede en dansk vand rundt omkring på Palads Hotel og sådan noget, bare for måske lidt, jeg ved ikke, hvad det skulle være. Men i stedet for at bestille champagne, så, måske, så tog vi bare en dansk vand og kiggede igen, ikke? Okay. Og sådan gjorde vi det mange steder, og det var hyggeligt. Han var et dejligt menneske. Fordi af andre kendte mennesker, så, som skal jeg fortælle, som Annie har mødt, var maleren Sigurd Hansen, der på et tidspunkt afslørede, at det var Annies skønne profil og hendes sorte hår, der havde inspireret ham til at male Brusens. Den har du der. Brusens berømte logo for Cirkelkaffe. Lad os lige se det en gang. Det er der sikkert mange, der kender. Det er altså Annie, der har inspireret til det. Og jeg kan lige fortælle, at Annie fik plakaten i 70-års fødselsdagsgave her for nogle dage siden. Af det, man vist roligt kan kalde for en vaskeægte stamgæst. Han sidder ved siden af dig. Godmorgen, Peter Stærk. Godmorgen. Du var jo stort set med ved åbningen for 13 år siden. Det var jeg faktisk. Da Annie og hendes søn Jannik slog døren op til Palais Park. Ja. Har du et bud på, hvad der skal til for at få så stor succes, som Palais Park har altså med et værtshus? Jeg kom der den første dag sammen med maleren Kurt Trampedach og Ken Andreas Stilling. Og så er jeg faktisk blevet hængende siden, fordi man bliver nøset om simpelthen. De passer godt på folk herinde. Hvad mener du med nøse? Kan du give et eksempel? Nøset. Når man er lige ved at blive lidt for fuld, så bliver man sendt hjem i en taxa, helt hjem til sin private adresse. Ikke noget med nogen svingjerner. Og både gæsterne og taxiføren har så meget respekt for Annie, så de tør ikke stå af på halvvejen og gå på Andys bar lige om hjørnet og sider. Okay. Hjem. Okay. Og hjem på tidlige seng og så videre. Man har stor respekt. Og man bliver nøset om. Oh, det er godt. Men tror du Palais Bar var blevet den succes, det er i dag, hvis det ikke havde været for Annie? Jamen, overhovedet ikke. Altså, Annie og så en søn og utrolig søde medarbejdere, der er bare så god en stemning. Okay. Og du bliver taget så kærlig om. Okay. Og Annie, noget må jo gøre rigtigt, dig og din søn Jannik, fordi miljøminister Svend Auken ved, at han overrækte dig for nogle år siden en pris for værtshuskultur, kaldte han det. Hvad skal man gøre for at få den? Jamen, jeg var nummer et, så det er jo svært. Jeg ved ikke rigtig, hvad der var, men der var et komité, som synes, at jeg skulle have den, og så det fik jeg så overrakt af Svend Auken, ikke? Okay, men det må være noget med den stemning, som Peter her taler om. Så fik jeg dejlig maleri til, som var lavet af Susanne Aamund. Det er meget smukt. Okay. Sammen. Ja. I skal opleve det. Ja, det er noget, der skal opleves. Men apropos oplevelser, hvad er det sjoveste, du har oplevet alle dine år inde på Palais Bar? Kan du huske en enkelt ting, som der har sikkert været mange, mange sjove stunder, kunne jeg godt forestille mig? Nej, jamen der er så mange. Det er svært at spille ud, ikke? Det er meget svært, ja. Det er faktisk meget svært, ja. Altså, nej, jeg husker fra Galatea-kronen, det er mange år siden, men altså nogle gæster, der skulle have nogle såkaldt fine herrer, der skulle have kaffe og dessert, ikke? Og det havde vi ikke rigtigt, men så siger tjener, som var meget, meget, meget frisk. Carl Lund, vi har altså kun nærkys. Det var så mange år siden, det har jeg spist nye kys, ikke? Det var sådan, men lad os bare få 4. Og jeg står der ved garderob, og så siger han, Annie, 4 nye kys. Så fik de kys på kinden, og han fik store drikpind. Okay, det var godt. Okay. Ja, men så vil jeg sige her, det var rigtig hyggeligt, at I var herinde, og vi må kigge forbi en dag igen. Det bliver vi nødt til. Vi skal have en kølig servering. Det ja, en kølig servering. Ikke en kølig behandling, men en kølig servering. En varm behandling og en kølig servering. Tusind tak, fordi I kom. I to velkommen, og have en fortsat god dag.